Sådan der. Nu begynder han at filme. Nej, Jussi! Shit! Hej, Jussi! Jeg bider din nakken! Hold videre til dig! Hold kæft! Nej! Jussi! Videre du den nakkeskinnet? Martin! Nej, ikke ud af trøje, mand. Det er på. Martin, lad lige være med det der. Jussi. Martin, prøv at kaste en varme. Martin, stop lige! Martin, stop lige! Hold da, kom herover. Okay, Nikolaj, kom lige over. Med det. Sådan. Ses i part 2 med Jussi går amok.